Velkommen indenfor her i Unibet TV-studiet. Superligaens forårssæson skal sparkes i gang her lige om lidt. Og vi vender lige sådan vores forudsigelser frem mod sæsonen, der venter. Hvis vi starter op i toppen, Mikkel. Midtjylland 8 point forspring til FC København. Yderligere et point ned til Randers. Det, som alle har snakket om hele vinteren, nu spørger dig. Bliver de hentet? Nej, det tror jeg ikke. De, simpelthen, de har for stort forspring, og de har gjort meget rigtigt her i transfervinduet. De har forstærket sig på målmandsposten og så Superligaens topscorer. Så alt taler for dem. Også fordi jeg ikke rigtig kan se, at FC København får en anden stime, hvor de bare vinder så mange kampe i træk. Jeg synes stadig, de er en lille smule sårbare og har ikke et fantastisk hold. De skal også spille et par spillere ind stadig. Så selvom de kommer til at snuble et par gange i Midtjylland, og måske ikke bliver lige så gode, som de har været i efteråret, så tror jeg ikke, at de bliver hentet. Og jeg ved også, at oddsætterne, de har også stor tiltro til Ulvene fra Herning. Hvor stor er favoritværdigheden lige nu? Hvor stort spring er der fra 1,24 til 6,25, altså som dansk mester. Og det er de to der imellem, fordi efterfølgende så du får 25 gange pengene på både Randers og Brøndby. Så det er, så selvom Randers bliver et enkelt point efter FC København, ja, så er der altså et kæmpe spring oddsmæssigt. Der er et kæmpe spring også, fordi FCK, som oddsætterne ser det her, så skal FCK nok mere koncentrere sig om at holde Randers bag sig, end de skal tænke på at hente FC Midtjylland. Og det var sådan lige kort odds på mesteren, men vi skal også have nogen, der skal forlade ligaen. Silkeborg er der lukket spil på, dem tror vi ikke så meget på. Per, hvem er favoritter? Bookmakeren har også sat den til at følge Silkeborg. Ja, lige nu er det FC Vestjylland til 1,55. Så det er som tabellen siger, altså Vestjylland, der ligger med 15 point, 4 point efter OB, og så yderligere point op til Sønderjyske og Esbjerg. Er det også din favorit til at forlade ligaen Vestjylland? Ja, det er det, for OB har fået en specialist i at klare sig dernede ind. Så dem tror jeg ikke, det bliver. Hobro kunne måske komme derned. Det kommer lidt an på, hvordan de kommer ind i den her forårssæson, om de kan flyve på samme. Hvis de får en længere nedtur, så er det godt, at de bliver hævet helt derned i det. Men Vestjylland, selvom de har polstret sig lidt med en ny sportsdirektør og måske et par gode spillere og en mand fra Sønderjyske som assistent, som måske kan tage nogle af Sønderjyske dyderne med til at få dem til at overleve, jamen så tror jeg, det bliver Vestjylland. Det er stadig det er 5-6 point, der stadig skal hente. Og så lad os lige vinde Hobro, som jeg i hvert fald har været lidt bekymret for på deres vegne. Ja, nu står vi med en Mikkel. De har hentet et par Mikler. Ja. En Thyssen og en Bækman er kommet til. Hvordan tror du, det passer ind i Hobros spil? Ja, det bliver spændende at se, om de kan tilpasse sig og spille over på lidt mere ydmyge rammer, end de normalt har spillet for de her to store spillere. Men de er i hvert fald, det er i hvert fald nogen, der man garanterer hårdt arbejde for de to spillere. De har den rigtige attitude, kommer med en rigtig gejst og mentalitet. Så jeg tror, de passer godt ind i det på den måde. Jeg tror ikke, det er nogen, der kommer til at være der i for evigt. Men for at gøre et job, for at få Hobro til at blive i ligaen, jamen, der tror jeg det ikke, det er gode spillere. Det er i hvert fald nogen med en rigtig attitude. Så fylder fint det hul ud, som for eksempel Emil Berggren efterlader op i front, efter han er rødt til Tyskland. Ja, de skal nok flytte en anden ind. Det kan godt være, at Bækman kommer til at spille deroppe, eller skal de flytte en anden derop. Men udover vi snakker oprykning, nedrykning og hvad vi tror, Per, så har vi også set, der er lidt sjove spil på Superligaen her i foråret, blandt andet noget med topscorer, som vi kender, men også noget med de her angrebsduer, så klubberne så scorer de til sammen. Jeg tror, linjen ligger på 10,5 mål, ja, i forårssæsonen. Man kan spille på Sohore Dalgaard i OB, man kan spille på Jørgensen Cornelius i FC København og andre. Altså, hvor er der lidt værdi i nogle af de her? Ja, altså jeg vil sige, Sohore Dalgaard, det er jo meget sådan det er to nye spillere, vi ved ikke rigtigt, hvor... Vi ved ikke, om de kommer til at spille sammen. Nej, eller altså, Dalgaard lader til at være skadet allerede her i optakt, så er det allerede sat lidt bagud. Hvis vi kigger på sådan noget som den dobbelt, vi har fra Midtjylland, med mindst 10 scoringer fra Martin Pusic og Pione Sisto. De kommer heller ikke til at gå hinanden i bedene. Altså hvis vi nu havde, hvis den var sat op til med Pusic og Duncan, som jo nok skal ligge og slås om den samme plads, og så man tænker, okay, hvis det er Pusic, der nu er første angriber i boksen, og Pione Sisto sådan lige bagved, og Midtjylland bare fortsætter med at hamre mål ind, så er det vel bare et spørgsmål om tid, inden de får scoret de her. Altså vi har spillet, der hedder, lige nu har Pusic han har scoret 9 mål, og Pione Sisto har scoret 7. Så vores linje, den ligger selvfølgelig op i de 26,5. Og hvis du tror, den går over, så får du 2,10, og hvis du tror, at de ikke når det, så får du kun 1,67. Så minimum 11 mål for de to her. Ja. Indtil videre, som jeg sagde, oddsene, vi er lidt forbeholdne endnu, fordi vi skal lige se, om Pusic han får skudt sig ind, nu at han har rykket lidt længere op i Jylland. Hvordan lyder det? Pusic og Sisto, sådan en kombination?
Det kunne godt være, men jeg er ikke så overbevist om, at han kommer til at starte. Jeg tror godt, at Duncan kommer til at starte rigtig mange kampene. Måske også fordi det er det sikre kort, altså det er det, de har spillet med i efteråret. Det kan godt være, det er ham, som kommer til at starte der. Så det kan godt være, Pusic får lige noget tid til at komme ind og spille. Men det er spændende. Vi må se den første kamp. De fik en halvleg hver i sidste træningskamp, så det er nok også noget med, hvordan de leverer til træning. Okay, han har en. Så nu tager vi lige og giver den gamle Brøndby-dreng en anden en. Teemu Pukki og Johan Elmander. Hvem scorer flest i sæsonen? Eller kan de score 10 mål sammen? Så skal Pukki i hvert fald score de fleste. Det ligner Elmander, der skal op og spille frontangriber. Pukki måske kommer lidt på kanten eller en lille smule bag i. Pukki er mest målfarlig. Jeg synes ikke, Elmander har været så imponerende, så jeg tror ikke, at de kommer så højt. Man skulle næsten tro, at han var oddsætter, fordi den er sat, altså den lige præcis det, jeg sat til odds 1,45 på, at de netop ikke klarer det. Og der er også en anden sjov lille matchup. Der er nogle spillere, man kan vælge, hvem der scorer flest mål i løbet af sæsonen. En af dem mellem Pukki mod Sisto, men du har en forventning om, at Pukki bliver brugt en anden rolle her i foråret. Ja, jeg synes, det har lignet lidt, at han måske bliver flyttet lidt op, når han har spillet meget som forreste angriber i efteråret. Men det ligner lidt, at Elmander skal derop for måske at få gang i Elmander, og så bliver han flyttet på en af de andre pladser, Pukki. Og det kan måske gøre, at han ikke får helt så meget, så stor succes. Så Sisto, han har også det her EM, U21 EM at spille for, så jeg kan godt forestille mig, at han kommer til at bumpe nogle mål. Så han kommer til at score flere end Pukki. Lige knap odds 2 på det her i talende stund. Det er, som du siger, du tror på Midtjylland, du tror, Vestjylland ryger med silkebåd. Så hele det her sådan, midterfelt, vi har Randers, som sådan dejlig anonym, har de begået sig hele sæsonen, spillet rigtig godt, ligger nummer 3 på en af de her Europa League-pladser. Kommer de til at holde sig foran Brøndby, foran Nordsjælland, foran OB? Ja, man kan næsten ikke finde nogen grunde til, at de ikke skulle gøre det. De har beholdt nogle af de samme spillere, og det er bare et solidt kollektiv. Han arbejder på samme måde med dem, og de kender det. De har spillet sammen i flere år nu, mange af nøglespillerne. Så jeg tror, at Randers kommer til at holde Brøndby bag sig, også fordi jeg synes, de virker mere stabil. De har et godt forsvar. De har egentlig udmærket navn frem af banen, både deres kanter og også deres angriber, men de har bare ikke rigtig kunne sætte det sammen og score mål. Hvis de også får lidt mere gang i det, så tror jeg, at Randers holder det relativt nemt, så jeg tror, de bliver på tredjepladsen. Og det kan man faktisk også gå ind og spille på. Der er sådan et par matchups altså med klubber. Per, det kan du også lige hjælpe mig med her, men altså, hvor vi kan spille, hvilke klubber får flest point eller slutter højst i ligaen. Og hvis du nu ser på Randers, hvordan ligger deres linje over for Brøndby? Ja, men altså, vi har direkte matchup, der hedder bedste slutplacering. Randers eller Brøndby, og derfor er vi faktisk Randers med 1,85 lige en my foran. Du får 1,90 på, hvis du tror, det bliver Brøndby. Og Randers har altså 4 point i forhold til Brøndby. Ja, lige præcis. Og så kan vi så sige, at vi har også det, der hedder point specials, nemlig hvor mange point den respektive klub kommer til at hente i løbet af sæsonen. Og der kan vi se, at Randers, som i øjeblikket har 31 point, der ligger linjen ved 54,5, og oddsen er helt jævne, må så sige, at oddsætterne, de tror på, at Randers samlede pointantal kommer til at ligge lige omkring de der 54. Så det vil sige, som cirka 24 point, altså 3-24 point yderligere her i efteråret, selvom de lavede 31 i efteråret selvfølgelig med en kamp mere. Så lidt færre point af vurdering fra... Det er oddsætternes vurdering. Man kan så sige, vi har dem her på de fleste af Superliga-holdene. Så selv om der måske ikke er så fantastisk meget spænding i Silkeborg, som jo har hele 4 point allerede nu, så har vi har også fået lagt en linje ind. Altså linjen går på, at det sandsynligvis kommer til at gå bedre her i foråret. Hvor meget bedre, tror jeg oddsætterne på? Linjen, den ligger på 15,5. Det vil sige, de skal lave det er 11,5 point her, så over eller under 11 eller 12 point. Vi tror rent faktisk, at vi har det laveste odds, 1,75 på, at de rent faktisk får lavet over. At de nu er de nærmest dødsdømte, ergo kan de spille lidt mere frigjorte. Og laver de højst 11 point, så er der stadig odds 2 på det. Ja. Ja, det er også værd at tage med. En Superliga, der altså kommer i gang nu her i denne weekend. Og udover almindelige kampspil, så er der altså også de her lidt sjove specials, som selvfølgelig justerer også efterhånden, som spillerne begynder at score og holdene skraver point sammen, men altså find alle spilmuligheder på Superligaen inde på unibet.dk.